to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag skal vi danse. Ah, måske ikke sådan bogstaveligt talt. Vi skal tale en hel del omkring dans. Og det skyldes af min gæst i dag. Hun har et dansestudie her i Randers. Og hendes navn, det er Marie Amen. Velkommen til, Marie. Tak skal du have. Og det med at starte sit eget dansestudie op, det er det, vi skal snakke en hel del om i dag. Men det med dans, Marie. Hvad er det, der er så spændende ved dans? Det var så, man bliver så glad af at danse, og så skaber det bare det her store fællesskab, når man danser sammen som hold, og som den individuelle danser, der udvikler sig, og ja, man har det rigtig sjovt. Man danser også hjemme foran spejlet, gør man ikke? Man danser rigtig meget hjemme foran spejlet også. Det er der, det starter. Det er der, det starter, og så kan man udleve alle sine dansedrømme ved at gå til dans. Og hvorfor begyndte du at danse, og hvad var det, der var så fascinerende omkring dansen, at du som formodentlig en lille pige, du er stadig en ung pige, men dengang har du været en lille pige, var interesseret i at stå og danse foran spejlet dem? Altså, hvor kom det fra? Men jeg tror bare, jeg har altid elsket at danse til musik, særlig meget foran spejlet derhjemme, og sammen med mine veninder, og man har bare følt sig som sådan en stjerne, når man danser. Så ja, jeg har gået til dans, siden jeg var helt lille, og så har jeg gjort det lige siden. Og det her med at gå til dans, altså hvornår begyndte du til dans? Jeg tror, jeg var 5-6 år, da jeg startede med at danse. Ja, deromkring. Jeg startede til noget, først noget rytmegymnastik, og så blev det over til showdance, som jeg så primært har gået til. Hvad er showdance? For lige at forklare dem, der ikke har forstand på dans. Showdance er en blanding af rigtig mange forskellige stilarter, kan man sige. Til hvis man overhovedet ikke ved, hvad det er, så kan man måske kigge lidt på musicals. Det er lidt mere hen ad den stil, og så kommer der fra alle mulige stilarter ind i showdansen. Og så den måde, vi kører det på, som rigtig mange kører det på, det er med et bestemt tema og kostymer til og musik, der passer til tema. Så det, ja, det er rigtig sjovt. Så danser, altså er det så sådan, at man kører den samme dans igen og igen? Ja, det er det. I hvert fald særligt på konkurrenceholdene, der er det den samme dans, man kører fra starten af sæsonen til slutsæsonen. Hvor at de andre hold, hvor man kan også vælge at bare gå til for eksempel disco eller contemporary eller hiphop, så har vi også andre hold, hvor man lærer lidt mere forskelligt i løbet af året. Men konkurrenceholdene, der er det den samme, man kører igennem for blive super skarpe og synkrone, og for det hele skal spille, når vi skal afsted til konkurrencerne. Nu nævnte du nogle andre danser også, som nogle af os måske ikke, altså for eksempel mig, måske ikke lige kender så meget til. Kan du ikke lige fortælle lidt omkring de danser, som du har? Og nu taler vi altså om AM Dance Studio, der ligger her i Randers. De danser, som du har, det er ikke dem, du dansede tidligere måske. Hvad danser er det, I har i studiet? Jamen, vi har rigtig meget forskelligt. Vi har, for det første har vi for alle aldersgrupper. De yngste er 2 år, og jeg tror, de ældste er omkring 60 år. Og de danser ikke sammen, vel? Nej, forskellige hold. og så har vi både showdance og hiphop og contemporary og TikTok-dance og alt muligt forskelligt. Altså TikTok-dance. Hvad er TikTok-dance? Det har jeg aldrig hørt om før. Ej, det er også blevet sådan lidt sin egen stilart, tror jeg, efter der så mange danser på TikTok, men der har vi en god instruktør, Mathilde, som elsker at lave TikTok-danse, og så alle dem, der også synes, det er sjovt, kan komme og hygge sig og lære altså, dem. TikTok-danse, stjæler man med arme og ben fra alle mulige forskellige danser, og så laver man sin egen danse, eller hvad går det ud på? Hun gør det, at hun blander lidt fra de
danse, der går viralt på TikTok, og så laver hun sin egen med nogle af de samme bevægelser, der ligesom går igen. Ligesom man kan have et cha-cha-cha-trin, der går igen, så er der også nogle TikTok-trin måske, der lige går igen. Så blander man og laver noget af det, de kender, og så noget helt nyt. Så de, ja, apropos nyt, jeg tænker, TikTok, det må næsten skulle skiftes ud løbende. Der kan man ikke danse den samme dans fra starten af sæsonen til slutsæsonen, fordi så, lærer, så er der sket en del ændringer siden, er der ikke det? Jo, de lærer rigtig mange forskellige danse i løbet af sådan en sæson. Hmm? Og du sagde 2-60-årige. Jeg kan jo ikke ud fra, det er 60 år, der laver TikTok-danse. Nej, det er det ikke. Det er 8-13 år. Hvad er det 60-årige mest til? Vi har både noget showdance for damer, som Tine har. Og så har vi noget Latin Ladies, hvor det er, uden man skal have sin latin makker, men hvor det er nogle latin-trin kørt ind i en koreografi til damer. Og så har er det fordi, at det er svært at finde mandlige latin-dansere? Ja, man kan få lov til at køre uden, eller hvad? Vi havde, standard latin-hold første sæson, vi kørte. Men det endte med, at der kun var tre par tilbage, og der var nogen, der også gerne ville have en dansepartner, men kunne ikke finde en partner. Så det blev til Latin Ladies i stedet for, da der var lidt flere damer, der ville køre latin-trin. Er det fordi mænd på 60, de sådan ikke er i særlig god form, og det der med at danse, de vil hellere sidde hjemme foran fjernsynet til fodbold, og så skal damerne altså gå ud og danse alene? Det kan sagtens være. De har i hvert fald svært at slippe dem afsted, så det blev jo rent damehold, ja. Og de hygger sig med det. Og det er det vigtigste. Det er det allervigtigste. Ja. Og hvad danser de ellers? Nu afbryder der lige midt i det, du fortalte. Ja, så har vi også noget fitnessdans. Det kalder vi HitFit Dance. Som er det her koncept med, at vi har nogle motionsdanse. Det er fra The Let's Dance, der har dem. Og så kan vi købe de her pakker med HitFit Danse. Og det er mega fedt. Så kan vi køre noget motionsdans, som er bare nogle, det er lidt noget nemmere trin, så en masse gentagelser for pulsen op, og så bare have det sjovt til god musik. Jeg er instruktør for 12 forskellige hold. Hvor mange forskellige typer dans? Åh gud, det er allermest showdance. Jeg har 6 forskellige konkurrencehold i showdance. Og så kører jeg noget contemporary, og så har jeg noget sjov og ballade. Børnedans for de helt små, noget MGP-dans for dem, der er lidt ældre. Og så er jeg HitFit for både børn, teens og voksne. Du kommer hele vejen rundt? Ja. Ja. Og de små, du siger, sjov ballade, altså 2 år gamle, kan de godt få noget ud af at gå til dans? Det kan de i hvert fald. Altså, hvis det er sådan 3-5 år, der er lige et par enkelte på 2 år, men der handler det jo allermest om at komme ind i danseverdenen og synes, det er sjovt at bevæge sig til musikken og lære nogle trin. Og det er selvfølgelig ikke det allermest avancerede i den alder, men det er danseleje og bare nogle nemme koreografier, de kan være med på og huske hjemme i stuerne også, når de lige hører sangene og gå og danse. Ja, allervigtigst bare at have det sjovt. Er der mange, der melder deres børn til dans i den alder? Det er der. Der er faktisk også lange ventelister på de hold. Så ja, det er der faktisk ret mange, der vil. Er der en bestemt målgruppe, som er endnu mest aktiv, når det kommer til at skulle ud og danse? Og er det mest piger, der vil gerne med danse? Ja. Det er mest piger, og vi vil rigtig gerne også have nogle drenge ud. Og derfor lavede vi faktisk et boys-only-hold i den her sæson, som Simon kører noget hip-hop for drenge. Men der er desværre ikke så mange drenge, der lige tør helt at komme og danse. Men vi har et lille hold på 4 drenge, mener jeg. Men ja, vi vil rigtig gerne have nogle flere drenge. Så har jeg én dreng. Så hermed flere drenge må gerne melde sig. Hvad er der skal I være i? Ja. Hvad alle aldersgrupper. Alle aldersgrupper. Ja. Altså i gamle dage, da Ras, han vandt Melodi Grand Prix og dansede hiphop, som jeg husker det, der var der mange drenge, der var interesseret i dans. Det var sådan en modfænomen, ja. Måske. Jamen jeg ved ikke, hvorfor de ikke kommer over til os. Vi vil gerne have nogle flere. Jeg tror, de bliver lidt skræmte måske, når de kommer ind til prøvetime og siger, hold op, der er mange piger. Og så tør de ikke helt at komme ind alligevel. Men de er altså hjertelig velkommen.
Så man kan sagtens danse sammen, drenge og piger. Hvis vi lige vender lidt tilbage, nu har vi snakket lidt omkring dansene, så man kan danse her hos dig i dit dansestudie. Vi skal også snakke om, hvorfor du skabte det og sådan ting. Men jeg vil godt tænke mig lige at gå lidt tilbage og lige finde ud af det her med, at du sagde, at du begyndte at danse i en tidlig alder. Mm. Bevarede du den interesse for dansen hele vejen igennem, og også teenageårene? Nu er du stadigvæk teenager, i hvert fald slutningen af teenageårene, så at sige. Men bevarede du interessen hele vejen igennem, eller havde du også perioder, hvor du synes det var lidt træls at skulle danse? Jeg holdt den stort set hele vejen igennem. Jeg havde lige, hvor jeg tænkte, overvejet, skal jeg lige prøve at holde en pause, men så kunne jeg ikke lade være, så startede jeg alligevel til dans igen, for så savnede jeg det med det samme. Så egentlig, ja, hele vejen igennem har jeg gået til dans og ja, nyt det. Det med, at man udvikler sig, selv kan mærke udviklingen, det er mega fedt. Har du haft nogen at dele det med fra klassen, da du gik i skole for eksempel, som også gik til dans, hvor man kunne dele det? Eller var det sådan, du var meget alene om det, og så delte det med dem, du dansede sammen med? Altså, jeg har også haft veninder i... jeg har gået i klasse med, som jeg har danset med. Og det har helt klart også været rigtig sjovt, at man har haft nogen der at kunne dele det med. Både da jeg var helt lille, men også da jeg blev lidt ældre, havde jeg også en god veninde, jeg dansede med. Så det var jo mega fedt også, at man kunne, når man så også var sammen i fritiden, bruge det der. Ja, så det var mega fedt. Så en stor del af dit liv har været brugt på dans. Altså en ting var, stod der, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg var en dansetime egentlig. Og det er forskelligt. Nå. Men... for det meste en times tid. Men der er jo så alt det ved siden af, hvor man øver, når man kommer hjem og har fået nogle nye danstrin. Hvor meget tid er gået med at danse for dig, hvis du sådan tager i løbet af en uge for eksempel? Er det 5 timer i snit hver dag, eller er det 1 time i snit hver dag? Det ved jeg ikke. Det kommer an på lige hvornår. For eksempel, når man har en konkurrencedans, man skulle lære, så havde jeg rigtig svært ved at lære trinene sådan her til timerne. Fordi der er jeg lidt langsommere til at lige skal forstå trinene. Og så kan jeg rigtig godt lide det der med at komme hjem og så øve sig rigtig meget, så man er klar til næste time, man så kommer til. Så man føler, yes, nu kan jeg det. Så det kunne jeg godt lide, det der med, når man synes, det var svært, så hjem og øve sig, indtil man selv synes, at nu sidder det i skabet. Så det har jeg brugt rigtig meget tid på. Og også bare kunne jeg finde på at tage... jeg havde sådan en playlist med sange til alle de danser, jeg havde lært. Så prøvede jeg dem altid derinde, hver gang jeg lærte en ny dans. Og så kunne jeg finde på at bruge sådan en dag, hvor jeg bare lige tog dem alle sammen igennem. Bare for at se, om jeg kan huske dem, fordi det var mega sjovt. Så jeg ved ikke lige præcis med antal timer og sådan noget, men ja, det har i hvert fald fyldt rigtig meget også at danse derhjemme. Man kan jo ikke gå igennem... gangen eller køkkenet uden at lige lave nogle pirouetter eller sådan noget. Det tror jeg, at de fleste danseforældre også kender til, at deres børn gør derhjemme. Og apropos kender til, altså da du begyndte at danse og skulle finde et sted at danse, var det let at finde noget i Randers, som passede til dig dengang? Ja, altså jeg har gået på lidt forskellige danseskoler, da jeg var mindre, og så har jeg også gået til noget i Aarhus for at prøve noget nyt. Så ja, vi har været lidt rundt omkring. Ja. Men jeg har både gået til dans i Randers i mange år. Jeg tror først, det var da jeg var... ja, det var i hvert fald mit teenage-alderen der, hvor jeg så hoppede til Aarhus for at prøve en anden stilart. Ja. Altså i gamle dage... det var lang tid før du blev født. Da jeg var ung, der var det sådan, man, når man mødte op, så var det skjult og hvidt, og så var det sådan, der var 3 trin frem og 2 tilbage, eller hvordan den, det nu var. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Nej. Det er slet ikke min idé. Men er der overhovedet noget i dag? Altså, er det vel helt forsvundet, ja, er det ikke? Nej, det er der masser af. Bare ikke lige hos os, men det er der nogle andre danserskoler, der er mega gode til. Så det har din mor ikke prøvet at lukke dig til dengang, da du var barn, at du også lige skulle lade til? Jeg har gået til det faktisk, okay. Det er også tid. Så du kan jo trinene her. Jeg glemte dem lidt, men jo, jeg har da prøvet det, og det var skægt, men det var svært at finde dansepartner, kan jeg huske. Så, ja, så hoppede jeg fra det igen og tilbage til showdance. Ja, ja. Det er mere til, at dit hjerte ligger. Ja. Du blev også assistenttræner på et tidspunkt i et dansestudie. Det er jo det, der ligesom tager fart for, at du begynder at drømme om at skulle have dit eget dansestudie, eller hvordan er det? Ja, altså jeg har været hjælpetræner, assistenttræner, der hvor jeg gik til dans. Da jeg var lidt mindre. Men der, hvor jeg startede med selv at undervise, det var, da jeg var... hvor gammel var jeg nu?
er 15, tror jeg. 15-16, deromkring. Nej, det har været 15. 14-15, ja. Ja, det er det. Over i Romalt Fitness, hvor de havde ikke nogen dansehold. Og så kom jeg selv hen med en ansøgning og spurgte, om det var muligt, at jeg kunne få noget et dansehold her. For det var bare min store drøm. Og det synes de var en mega god idé. Så det startede vi op der. Og så endte det hurtigt med, at vi blev nødt til at lave det ene hold om til to hold, fordi der var så mange, der meldte sig på. Så vi kørte en halv sæson med et hold. Det var noget MGP-dans. Og så splittede vi op efter jul til to hold. Og så var det blev lidt mere... Så begyndte jeg at have det der konkurrencehold, som vi så prøvede at lave det til. Vi nåede så ikke at komme ud til nogen konkurrencer lige der. Men efter sommerferien, der altså i anden sæson, jeg kørte derude, der havde jeg de to konkurrencehold, Dream Girls og Sugar Shack. Og det gik bare mega godt, og jeg elskede bare, jeg kunne bare mærke, at det var det helt rigtige fra start af. Fordi det der med, at kunne have sådan nogle små venner, eller sådan, du ved, at være den, de kan se op til, og give dem de gode oplevelser, og ja, skabe det hyggelige fællesskab der. Ja, jeg kunne bare mærke, at det var helt rigtigt. Og så gik det jo bare mega godt for os, selvom vi kom derud to begynderhold, og det indhold kom faktisk i finalen til den store konkurrence, Kaufmann Cup hedder den. Så det var mega fedt. Og til DM, der blev Dreamgirls Danmarks mester. Man skulle så kunne dyst mod sit eget niveau, så i begynder lidt øvet kategorien, der vandt de, og så Sugar Shock, de lidt yngre på 6-8 år, de fik andenpladsen. Så det var bare mega succes og super fedt at komme ud og vise det, man har lavet, og så bare få det tilbage, at ej, det var mega godt, det I har lavet. Så det var sådan lidt et skulderklap. Det var bare mega fedt. Men så kunne de desværre ikke love flere hold efter sommerferien der, fordi de har rigtig mange hold derude ved det fitnesscenter også. Og det ville jeg også synes var ærgerligt, hvis jeg ikke kunne fortsætte med mine piger. Jeg havde så mange af dem, det var jo begge to år, de havde blevet der jo. Og man blev jo så tæt med både pigerne og forældrene. Så jeg tænkte, ej, jeg skal fortsætte med det her. Det er det her, jeg vil lave. Og så fandt vi så det her. Det var et pilatesstudie på Messingvej. Som jo passede helt perfekt. I Randers Syd, yes, ja. Præcis. Og det var egentlig bare meningen i starten. Det har altid været min drøm at have en danseskole, men der i starten var det egentlig bare tænkt til, at jeg havde tænkt, om jeg vil gerne have lidt flere hold ude i rummet, måske så jeg havde fem hold eller sådan noget. Så det var egentlig meningen fra starten af, at det skulle bare lige være, hvor jeg kunne have min hold, og så lige lidt ekstra til. Og så blev det bare optaget så hurtigt her, så vi sagde, ej, vi gør det til sådan en rigtig danseskole nu. Og så kørte vi lidt på med noget MGP-dans og sjov og ballade, og så blev de bare fyldt op og ventelister mega hurtigt. Så jeg tror også, fordi vi havde noget godt reklame fra de to hold, jeg havde i forvejen med videoer. Så og folk, de har, snakker vel også, det betyder også noget, ja, at de har det godt. Og nu siger jeg noget, som jeg hører du sige, det er sammenholdet og det, ja, her samvær, som har. Altså en ting er dansen, den er vist det vigtigste, men det her samvær, man har, og man kender hinanden, det betyder lige så meget for dig. Det er det allervigtigste. Okay. At de kommer og føler sig trygge, man føler sig set og hørt af danselæreren og af sine holdkammerater, at ja, det er derfor, jeg kalder det sådan AIM Dance Studio, og så nedenunder har vi til at stå Din Dansefamilie. Så det er sådan lidt den fornemmelse, man skal have, når man kommer, at det er ens dansefamilie. Både på ens eget hold, men også på kryds og tværs af de andre hold. At vi... Men lige tilbage til det her med, at du ligesom, I finder det her, er det sådan bevidst, at nu er din mor, hun er meget involveret i det også, og hjælper til, og også meget interesseret i dansen. Var det sådan bevidst, at dig og din mor så tænkte, at vi skal have fundet et sted, og lad os lige prøve at kigge i avisen, eller på internettet, og køre rundt og kigge, eller hvad gjorde I rent praktisk for at finde stedet? Jamen, det var faktisk min mor. Den er god til sådan noget. Så hun havde undersøgt nogle ledige lokaler, så hun kørt forbi, der lige kunne kigge ind ad vinduerne,
og se, og hun var sådan, ej Marie, jeg har altså fundet det her sted, og det vil se bare mega godt ud. Og så kom vi jo så ind for at kigge det, og det passede jo bare mega godt. Det var så kun én sal dengang. Og ja, det var der, vi kørte hele første sæson. Vi fik nogle spejle ind, og det var der ikke der. Så fik vi ja, spejle. Det er også investering jo, altså. Jeg tænkte, jeg skal ud og købe spejle, og ja, dem fik vi skal så... betale depositum for at komme ind, og husleje og sådan ting. Du er slet ikke i tvivl om, at du ville kunne få hold, og dermed også penge nok ind til at kunne betale de udgifter, der var. Det, vi var så heldige, at der var rigtig mange, der ville sponsorere. Så hele spejlvæggen faktisk i lille sal, den har vi ikke betalt for, fordi der var så mange søde, der gerne ville sponsorere, både selve spejlfirmaet og en masse andre. Og også planter, og der kom folk med gaver, og det var ja, første gang der, hvor vi ligesom skulle, okay, det er nu, vi åbner, ikke? Og så kom alle bare, og det var ikke kun danserne, de havde taget næsten hele familien med, ikke? Og med hen, og vi fejrede det, og fik indviet dansesalen. Vi startede faktisk ud med en dancecamp i sommerferien. Hvad for noget dancecamp? Sommerdancecamp, yes. Og hvad går det ud på? Det var 5 dage i den første uge i sommerferien, hvor man kommer og danser fra klokken. Jeg tror faktisk dengang, at kørte vi fra klokken 8 af til klokken 3 cirka, tror jeg. Så det var en lang dag, vi fandt os ud af. Det var lige lidt for langt. Men så var det mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, at man kom og havde en masse forskellige workshops og lærte alle de forskellige stilarter, vi nu havde. Og der var, jeg tror, der var 25 børn inde der, inde i lille sal, og så havde folk kage med, og det var mega hyggeligt, og så lærte de jo også hinanden at kende på kryds og tværs, for det var jo ikke nogen, der normalt gik sådan på hold sammen, alle sammen, så på den måde kan man også lære nye at kende. Det var mega hyggeligt. Og det lyder lidt som om, at I udfyldte et hul, noget der manglede i Randers i et eller andet omfang. Er det korrekt opfattet? Ja, fordi vi er jo den eneste danseskole i Sydbyen i Randers, hvor de andre ligger på den anden side af broen, så der kan det måske... Altså, vi har i hvert fald fået at vide fra rigtig mange, at vi ligger rigtig, rigtig godt. Også dem, der faktisk kommer lidt udefra, at vi ligger sådan lige ved motorvejen, så man nemt hurtigt lige kan køre ind. Og ja, så alle dem, der nu ligger i Sydbyen, at det var rart, at det ligger tæt på, og man ikke skal tage på den anden side af broen. Så det har jo klart været mangel i den ende af byen siden da. Så hurtigt bliver fyldt op, og så tænker jeg også bare, som du siger, med at folk snakker, at... Så er det rigtig meget, at så, ej, alle mine veninder, de vil også rigtig gerne komme og gå, og er der plads, og bum, bum, og så, okay, jamen, vi laver flere hold, og så bliver det jo bare fyldt op mega hurtigt. Så det er jo, ja, det er jo mega fedt. Også når man, så siger de, når man går ud på skolerne på Kristrup Skole eller Søndermarksskolen, så går alle bare rundt i vores tøj, ikke? Og man kan bare se, okay, det er faktisk rigtig, rigtig mange, der lige går der, alle fra overgangen lige, ej, ikke alle, men rigtig mange fra min overgang går også på danseskolen. Så I har fået produceret tøj, eller den der trøje, du har på, hvor du står i en dansestudie. Er det noget, som I så sælger til dem, der danser derude, som de kan købe? Ja, så kan man købe det. Ja. Så det er jo en ekstra indtægt, kan man sige, og i hvert fald også en ekstra reklame, man får ud af det. Ja, det meste ved det i hvert fald, at det er dejligt med sådan en reklame, og de kan gå rundt af. Altså det der, men sådan lidt også lidt fællesskab, ikke? Man går rundt i det samme tøj, og ja, det er da fedt at have med logo på. Ja, og har I så bygget ud undervejs? Det kan vi regne ud. Altså der er punkt 1 kommet flere sale til. En sal mere til. Ja. Og der er kommet flere danse til. Er det sådan på efterspørgselen, du har valgt, nu skal jeg prøve lige at have den type danse også, eller er det noget, du bare tænkte, det prøver jeg lige at stikke en finger op og se, om der er interesse for? Det var helt klart, fordi at vi tænkte, okay, der er rigtig mange på de her ventelister, og vi kunne ikke have flere hold til at være inde i lille sal, fordi første sæson, vi startede ud med, okay, vi skal have 5 hold, men den med, vi havde 17 hold første år, så det var vildt, og jeg havde jo også, jo ikke kun mig, andre instruktører på til at have nogle hold. Og så var der nogle flere, jeg gerne ville have ind til at være instruktører, så derfor valgte vi så at tage det, der var lige ved siden af, så vi kunne... Så fik vi væltet en væg, så det hele hang sammen, og fik reddet det ned, der nu var derinde, så vi kunne få en stor sal derinde også. Så det er så den, vi kalder store sal. Og så, ja, så kom vi op på 29 hold i år, så det er jo, ja. Det er flot. Det er jo mega, mega flot, og det er helt vildt. Det er slet ikke til at forstå, at det går så hurtigt, og ja, fyldt op så hurtigt. Og meget godt gået, når man tænker på, at du bare skulle have dine 2 hold med for rumalt.
Ja, jeg gør. Ikke? Og så nu op på 29 hold. Ja. Er det sådan så i dag, at du lever af at have den her danseskole, eller har du også gang i andre ting? Og er det det her, du skal lave fremover også? Det er det, jeg vil lave fremover, ja. Lige nu går jeg så på Randers HF. Jeg så lige, det var sidste skoledag i dag. Eller sidste rigtige skoledag var i går, men de holder sidste skole i dag. Så ja, det har også været rigtig hårdt at skulle gå i skole samtidig med, at man havde danseskolen. Så det er mega rart, at jeg er færdig nu, så jeg bare kan køre ren danseskole efter ferien. Det tror jeg, det giver noget ro og noget plads til noget mere, man kan finde på at lave. Så er det ikke usandsynligt, at der kommer flere sale til og flere hold til? Der kommer i hvert fald flere hold. Næste år bliver vi... Og vi var 29 hold i år, næste år bliver vi 37 hold. Ja. Så det, vi har lige fået rykket rundt på skemaet, og så det passer med, at der kommer flere hold ind. Men stadig de to sale. Og der regner vi med at blive et par år endnu. Og så kommer vi nok til at finde noget, der er større. Måske ikke med flere sale. Og det tænker jeg ikke, men mere større sale, fordi vi kunne godt bruge noget mere plads, når de store hold de er derinde med de store formationer, man skal være i osv. Så kunne det være rart med noget, der var lidt større. Men jeg tænker egentlig ikke, at vi skal have flere sale, for jeg vil heller ikke, at vi skal have, selvom der er stor efterspørgsel for det, så skal vi ikke have, at vi skal have ret mange hold mere, fordi jeg kan godt lide, at det er stadig en lille danseskole, selvom vi er blevet en ret stor danseskole, men stadig så lille, at det er føles meget nært med de forskellige hold og instruktører. Og instruktører, er det svært at finde dem til at undervise de her unge mennesker, og for den sags skyld også pensionisterne på 60? Eller dem, der på vej til pension. Man er ikke pensionister med 60, sikkert røv. Men på vej til pension, havde jeg sagt, ja. Vi har de allerbedste instruktører. Og det nogle af dem er også nogle, jeg selv har undervist, som jeg så har prikket til at være sådan, hvad skal du ikke? Eller der kommer også nogen selv, hvor jeg sådan, ja, jeg havde tænkt på, at jeg vil gerne have, du ved, de selv kommer, det er deres drøm, jeg vil gerne have et hold. Så ja, og så har jeg også selv lige prikket til nogen, jeg kendte, som jeg tænkte, kunne du tænke dig? Og det ville de så gerne at komme over. Også f.eks. Tine har været der fra start af, og det er jo fordi vi har kendt hende, hendes barn har danset med min lille søster, så på den måde har vi kendt hinanden. Og så har vi også altid gået og snakket om, når vi får en danseskole, så skal vi dit, alt det der. Så det hun er med fra start af blandt andet, og det var mega fedt, at og hun er stadig med os. Ja, det kræver jo også, man er lidt udadvendt som person, ikke? Altså, hvis man skal være instruktør og danselærer og den slags, så skal man udadvendt, ikke være for introvert. Vi begynder nærmest vejs ind, Marie, men inden vi når det, så hvad har været det bedste ved selv at være danser, men også at få dig overhovedet tid til selv at danse ud over, når du instruerer? Ikke så meget selv. Hvad har været det bedste ved at få egen danseskole, hvis du lige skal sætte nogle få ord på? Hvad var det bedste, eller er det bedste ved at have sin egen danseskole dag? Det er helt klart alle de relationer, man får, både til børnene og de unge og voksne, den måde, at man lærer så mange mennesker at kende. Man ser dem hver uge jo, fast. og også deres familier, man kommer til at kende. Og det er sådan et kæmpe netværk, man får det. Ja, det er så hyggeligt, og det... Ja, jeg havde aldrig regnet med, at det ville blive så stort. Jo, som sagt, jeg kom afsted med de to hold der, og tænkte, det var bare lige det. Og så pludselig er det bare så stort, og så kan man gå i... Jeg kan ikke handle i min ø, uden lige at møde en, der får en kæmpe krammer af, fordi at... Ja, man kender så mange i byen, og det er så hyggeligt, at det er blevet, som det er, at det er vores lille dansefamilie, og vi har den samme interesse, så vi deler det, og det store fællesskab, og ja, som sagt, så mange, der så kender hinanden på skolen, og som også har lært hinanden at kende gennem dansen, og det jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Nej, det lyder fornuftigt. Ja. Marie, lad det være ordene. Tusind tak, fordi du kom og fortalte om din danseskole og din dans. Selv tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Won't you come on in?